gøre noget, eller skal vi bare lade dem køre sig selv trætte? Åh, månedronningen bliver meget tilfreds. Kalder I månepigen månedronning? I må virkelig have pels med mørne. Ingen skal gøre nar af månedronningen. Hun gav os den her seje magnet. Og den er vi her for at tage fra jer. Super katte fart! Ulvekraft! Wow! Kan nogen ikke stoppe den her? Det kan jeg godt. I skal ikke bare knytte på. I må planlægge. Har du en plan? Ja, selvfølgelig. Ulvene er ikke for kvikke. De prøver at garantere det samme trick igen. Og derfor vil jeg bruge mig selv som lokkemad. Nu! Det var... Vi må gøre det alle sammen! Ulvemånekraft! Ulvemånekraft! Det bliver Pyjamasrobot, send uglesvæveren over! Hvad har de gang i? Magnetsprængulv! Den så jeg ikke komme. Det gjorde jeg heldigvis. Hop ind! Tryk på skærmen for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.